Så kom vi i gang, og lad os lege i livstræets krone. Det er jo en fantastisk overskrift. Men velkommen til det her årsmøde. Nej, det hedder det jo faktisk ikke mere. Det hedder et bibliotekspolitisk topmøde. Og det var jo grundet i, at vi har vedtaget, at vi kun holder generalforsamling hver fjerde år. Så nu skal vi faktisk bare lege i livstræets krone. Og vi skal gøre det under det tema, der hedder biblioteker skaber, eller forandrer liv. Det er jo spændende at se, om vi også bliver forandret af det her. Det kunne jo være rigtig fint, når vi herude på fredagen skal diskutere og høre kulturministeren. Vi er rekordmange deltagere, 469. Det er rigtig flot. Der har længe været udsolgt blandt de 32 udstillingsstande, som i øvrigt også ser rigtig flotte ud, og jeg håber, at I besøger. Og igen i år har vi inviteret tre visionære spændende biblioteksprojekter til udstillingen. Dem kan I møde undervejs, og endnu et, som I vil møde, når I tjekker ind på jeres hotelværelse. Rigtig mange tak til dem, der har skabt det her program, som vi de næste par dage skal inspireres af. Og rigtig mange tak til DBC. Tak til jer og for de flotte rammer, som I er med til som hovedsponsor at skabe for os. Og tak til Systematic for sponseringen af tasker. Og sidst, men ikke mindst, tak til Aarhus Kommune og alle de medarbejdere, der har været med til at planlægge det her, og som I ser meget mere til i de kommende dage. Og tak til vores egne medarbejdere, som I ikke skal holde jer tilbage fra også at bruge. Om lidt så vil jeg give ordet til en af mine rigtig gode kollegaer i Aarhus Byråd, rådmand Rabia Sadamat, som også brænder for biblioteker, og som også har været en vigtig del af et bibliotek, nemlig Gellerup Bibliotek, og så nu står i spidsen for et meget spændende biblioteksbyggeri, som vi også skal se lidt nærmere til. Jeg vil gerne bede at give Rabia Sadamat en rigtig varm velkomst. Ja, godmorgen alle sammen, og mange tak til min gode kollega Stine Bording Andersen. Og velkommen til Aarhus. Vi er rigtig glade for, at I har valgt at komme til Aarhus, og vi er rigtig glade for, at nu skal vi jo gøre det rigtig korrekt. Bibliotekspolitiske topmøde bliver afholdt i Aarhus i år. Man skulle næsten tro, at det var timet i forhold til, at vi netop i går aftes har først behandlet vores bibliotek- og borgerservicepolitik, som er så sendt til udvalgsbehandling. En meget ambitiøs politik, både i forhold til bibliotek og borgerservice. Aarhus er jo en by i stor forandring og vækst i disse år. Jeg tror ikke, I skal gå ret langt for at kan se, hvis I nu bare har været her for nogle få år tilbage, hvor stor en udvikling der har været, ikke mindst også i forhold til kulturinstitutioner, de store byggeprojekter, vi har gang i. Vi har de sidste 10 år sagt velkommen til op mod 25.000 indbyggere. Og der er planlagt byggeprojekter for omkring 30 milliarder kroner. Urban Media Space, som er omskabelsen af havnefronten til at være en attraktiv bydel, er et af disse projekter. Og Dock 1, som Stine Bording Andersen allerede har været ind på, er en del af Urban Media Space. Projektet som helhed er det hidtil dyreste kommunale anlægsprojekt i Aarhus til op på 2,2 milliarder kroner. Det er faktisk en af efterhånden vores store stolthed i Aarhus Kommune, at vi får gentænkt biblioteker og borgerservice i forhold til at være en stor del af og en omdrejningspunkt for hele Aarhus. Aarhus 2017 er Aarhus europæisk kulturhovedstad.
Temaet er Rethink, og hvis man sådan skal sige det på dansk, så hedder det Gentænke. Borgere, virksomheder og institutioner i Aarhus er med til at gentænke vaner og prøve kræfter på verdens forandringer og udfordringer. Det samme er alle kommunernes i regionen, som er med i det her. Kulturby 2017 giver anledning til at gentænke kulturområdet bredt. Og det synes jeg egentlig giver jo rigtig gode muligheder, også for at se på, hvad har vi i dag, og hvordan udvikler vi, hvordan gentænker vi vores kultur i byen og i regionen. En af de ting, som vi også har været er rigtig, rigtig glade og stolte af i forhold til 2017, det er jo også det her samarbejde, vi 2017 er med til at skabe i regionen, altså hvor man i højere grad tænker, at det handler om samarbejde frem for konkurrence, at det handler om, at vi sammen skal prøve at sammenskabe, vi skal sammen prøve at gentænke nogle løsninger for hele vores område. Aarhus, som I nok allerede ved, er jo en ung by med universitet i international klasse. Vi har op mod 50.000 studerende, fordelt på mere end 150 forskellige videregående uddannelser. En ung by betyder jo selvfølgelig også, at det er en by med stort vækstlag inden for mange retninger. Det betyder gentænkning og dynamik på tværs. Godsbanen, som ligger lige når I går ned ad trapperne her, er et af de steder, der danner en attraktiv ramme om vækstlagets aktiviteter. Musik, scenekunst og litteratur har gode rammer i godsbanen. Om forår vil arkitektskolen ligge i området også ved siden af godsbanen. Det vil tilføre området helt nye muligheder. Og så er det jo også i forhold til, at Aarhus er jo en second city. I disse år siger man i flere lande, at second cities har en særlig energi i forhold til at skabe udvikling, og både nationalt og internationalt. Aarhus er second city i Danmark, og en international by på flere fronter. Samarbejdet i Business Region Aarhus er med til at styrke denne udvikling. Ligesom samarbejdet i regionen Midtjylland om kulturhovedstaden er med til at give et løft til hele landsdelen. Det, der også betyder rigtig meget for os, det er jo, at man ikke ser kulturhovedstadsprojektet som et kun regionalt, men et landsnationalt satsning, som selvfølgelig betyder meget for både kultur, men selvfølgelig også for vækst for hele landet. Kultur skaber identitet for et samfund, både gennem aktiviteter og gennem bygninger. I Aarhus har vi en lang række markante bygninger med masser af aktivitet. Lige da I kom ind, kunne I se Aros med kunstværket Rainbow Panorama, musikhuset, hvor Symfoniorkestret og Den Jyske Opera har hjemsted, og Aarhus Teater og Moesgaard Museum, der nu er et kulturhistorisk museum i verdensklasse. Disse er blot eksempler. Så vil jeg også gerne nævne et af de områder, hvor vi ikke kun transformerer, men også gentænker løsninger, også i forbindelse med 2017, og noget af det, vi har meget fokus på, det er helhedsplanen for Gellerupparken, der er den største og mest kendte projekter. Jeg tror, mange af jer har hørt om Gellerupparken gennem medierne, at det er et område, der er udfordret. Det vi går ind og kigger på, jamen, hvordan får vi gentænkt hele det her område? Hvordan gør vi? Hvordan skaber vi løsninger? Hvordan forandrer vi området fra at være et socialt belastet område til at være en attraktiv bydel? Her etableres 1.000 kommunale arbejdspladser. Vi etablerer medborgercentre og arbejder i øjeblik med muligheden for at etablere en kultur- og idrætscampus. Samtidig med er der drøftelser om at etablere en science-højskole i Gellerup-området. De skal alle sammen være med til at skabe et varieret lokalområde, som vil være attraktivt at bo i. På eventsområdet, der har Aarhus er med til at tiltrække mange internationale og nationale begivenheder. Vi skaber dem også selv, eller vi giver dem et lokalt udtryk. Den opgave ligger hos et nyt eventsekretariat, som er en del af kultur- og borgerservice.
I sidste uge var det fejring af dronningens 75 års fødselsdag. I denne uge er det Danmarks, ja, nu skal vi altså sige det helt rigtigt, det er bibliotekspolitisk topmøde, der er. Og så har vi også Aarhus 2017 i Ridehuset lige her, hvis man nu også gerne vil se nogle af de projekter, som allerede bliver lanceret, hvad der kommer til at ske i forbindelse med 2017. Aarhus har lige været vært for fodboldlandskampen mod USA og for EM i latindans. I 2018 er Aarhus vært for VM i sejlads. Hvert andet år har vi Sculpture by the Sea, som tiltrækker over 500.000 gæster. Så har vi Dokken, som jeg kort har omtalt lidt tidligere. Den 20. juni slår vi dørene op i Dok 1. Huset er fra vores side en international satsning. Vi har gentænkt biblioteket med brugerne i centrum. Huset har allerede fået stor opmærksomhed internationalt. Vi har faktisk også lige fået at vide, at dronningen også vil komme til åbningen. Det vil vores kulturminister. Det er vi jo selvfølgelig også glade for, at man jo også sætter den her nationale præg på. Vi glæder os over, at det også er muligt at få en rundvisning med jer i dag. Vi har jo nemlig ikke åben, men vi synes faktisk, at det er en rigtig god mulighed for at se, hvordan det er Dokken, som egentlig har både fået fokus lokalt, nationalt og internationalt, kommer til at se ud inden åbningen. Så jeg vil gerne sige endnu en gang hjertelig velkommen til Aarhus, og endnu en gang vil jeg sige, at vi er rigtig glade for, at I har valgt Aarhus og for at holde de her topmøde. Og, ja, og jeg siger frem til to rigtig gode dage. Så god fornøjelse med dagens program.